Jeg har også lidt den der, så slemt kan det heller ikke være. Det er slik jo, tænker jeg også, du ved, altså. Mm. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der har jeg Maren med, fordi at jeg er hjemme i Danmark, og vi skulle ses. Sådan er det bare. Selvfølgelig, hallo. Og jeg har taget den her fine pakke med nede fra Tyskland, og det er Bien Busen Challenge. Og jeg ved godt, at det ikke lige nu her, den er mega meget hyped igen, men jeg tænker, den her, det ser lidt sjovt ud. Det ser lidt sjovt ud, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve at lave det her, og så tænker jeg på mig, vi gør det. Og jeg var så dum, jeg sagde ja. Og nu har vi lavet en YouTube-kanal, så tænker jeg, så kan vi bare lave en kollab. Så vi har også lavet en video over på Marens kanal. Den er kommet op. Regner med, for jeg ved ikke helt, hvornår den er kommet op. Hvis vi er nået til den første fredag i januar, så er den kommet op. Og den, bare sige det sådan. Der kommer min op. Den her nok ikke op. Men vi har lavet en video over på Marens kanal, som er et tag. Men det er et New Year's tag. Så derfor skulle den op hurtigst muligt i januar. Ja, det er spændende kikset, vil jeg sige. Men ja. Vi skal til at lave den her fine puslet, og jeg har læst op på Maren. Hvad vi kan få. Lad os sige det sådan her. Jeg har fransk i 3. gymnasiet. Jeg kan ikke tysk særlig godt mere. I hvert fald ikke slik tysk. Så ja, det her, der står på tysk om bagpå. Er det ikke Süßigkeit eller sådan noget? Süßigkeit? Jo. Vi har de her fine gule kopper. Og vi har vandstående. Ja. Fordi at... jeg ved ikke, hvor meget jeg vil holde herinde. Men ja, det er en challenge. Så det vil sige, at det gælder om at spytte mindst ud. Altså færrest ud. Ja. Og så tænkte jeg... Når vi kommer til bræk og hunde med og alt muligt, så tænker jeg, så vil jeg nok gerne være på en sikre side. I stedet for fordi... Jeg ved ikke, om jeg kan holde det inden mig. Det ved jeg simpelthen ikke, om jeg kan. Jeg vil jo gøre mit bedste, men altså, jeg kan jo ikke love noget. Men ja, vi har vand og kop klar, og så synes jeg bare, vi skal til at komme i gang. Ja, altså min logik siger mig, at det er jo slik, så det må ikke være så slemt igen, som det lyder. Men vi får se. Den er vi først ud af, når vi har den i munden. Let's see. Let's do this shit. Skrevet dem alle sammen? Nej. Okay, tak. Det lugter dårligt. Wow, det lugter helt dårligt. Vi har lagt dem alle sammen ud den her, fordi så er det lidt nemmere at finde to en. Ja. Vi starter bare sammen. Prøv at spørge dem. Vi starter på den her. Vi starter med stinkende sokker eller trulifrutti, og det må være de her lyserøde. De her lyserøde figurer her. Det er lidt sådan marmor-agtigt. Jeg har mit valg klar. Nej, jeg tager den anden klar. Vi tager spyt klar. Okay. Stinkende sokker eller trulifrutti? Skål! Yes. Det er virkelig godt. Ej, jeg tror, at trulifrutti. Det smager ikke dårligt. Jeg er lidt i tvivl. Det er faktisk lidt nede, at vi starter med. Jeg er en god en her. Jeg tror ikke, det er trulifrutti. Jeg ved faktisk ikke. Jeg har helt glemt, at de har lige vist, de sidder fast i tænder. Hvordan trulifrutti smager lige? Jeg er lidt i tvivl, at det er sådan lidt sød i det. Men den smager sød. Sådan lidt sød slik-agtigt. Så er det nok trulifrutti, jeg er færdig her. Det er bare ikke det, jeg vil have trulifrutti i med det her. Jeg tror, at det er godt, jeg kan bøje det her. Så tager vi den næste. Lyslået græs eller lime. Det må så være de her fine grønne nogen her. Klar? Ja. Skål. Jeg har fået lyslået græs. Ja, altså, burde lime ikke være sur? Jo. Det er altså, den her, den smager fuldstændig som lugten af nyt græs. Fuck, hvor sjovt. Det smager lidt af mus, det der også. Men på den faktisk nice nok. Yes. First in first, I'm your race. Det er så ægget, fordi jeg tror ikke, jeg har sagt det til nogen. Jeg ved ikke, hvad det her det var. Altså min, den smager præcis af nyslået græs og mus, vil jeg sige, men på en nice altså, måde. Jeg ved godt, hvordan nyslået græs og sådan noget lugter og sådan noget, men jeg synes ikke, den smagte af det, men den smagte heller ikke som lime. Men det var også, altså jeg tænker, at du lige har den anden i munden, det er lidt svært at finde ud af, hvad der er været. Det kan godt ske i det, ja. Det der trigger sådan lidt. Vi bruger den næste. Er det ikke klam med dem? Rødne æg eller butter popcorn? Så skal vi lige sige, at jeg kan ikke lide nogen af dine. Nå, men jeg kan godt lide popcorn, så... Okay. Det er lidt svært at finde ud af, hvad der er været. Man kan ikke rigtig lukke sig frem. Det er lidt dårligt alle sammen. Det glæder mig ikke. Det gør jeg godt, Nicolai. Jeg har ikke lyst til at spise rødne æg. Jeg har virkelig ikke lyst til det. Hvordan smager rødne æg? Det ved jeg ikke, jeg aldrig spist. Kan du prøve at lugte rødne æg? Ja. Jeg frygter lidt det der lugt, fordi altså, lugten af nyslået græs var rimelig sådan intens, vil jeg sige. Så jeg frygter lidt, ved. Jeg tror bare, jeg har fået en dårlig jelly bean lige før. Det tror jeg, for det var sådan rimelig klart, at det var... Ja. Skål. Skål. Jeg vil sige,
Ja, yeah, I'm sorry. Hvorfor gør jeg det her? Hvorfor gør vi det? Ja, jeg synes, det er meget dårligt. Føj. Hvem er der opfandt de her billeder? Jeg forstår godt, hvorfor folk siger, hvem opfandt det her lort. Jeg bed én gang i den, og så smagte det bare helt forfærdeligt. Og jeg skulle blive sådan tre gange, før det kom til mig. Og én gang, så kunne jeg bare mærke sådan. Godt, jeg har tandpasta. Hvor mange tandpasta er der? Hvad er muligheden her? Tandpasta eller hvad? Tandpasta eller blåbær. Om det er fint nok, så jeg er ligeglad, hvad det er næsten. Der er mange af dem. Så det kan vi gøre bagefter, hvis vi har brug. Så vi har sådan tre gange, hvor vi kan få renset munden på, hvad det er tandpasta. Det håber faktisk også lidt dørligt. Okay. Tandpasta eller blåbær? Yes, så kører vi. Skål. Nu har jeg blåbær. Mm. Nej. Nice. Jeg kan mærke den der. Jo, jeg har tandpasta. Jeg kan mærke tandpasta, den har lidt den der. Jamen, den har den der mærkelige sådan. Jeg kan godt tænke det her. Kan man lukke? Det var dejligt. Fordi jeg har jo et den der. Ja, det har jeg ikke. I'm sorry. Det kan jeg simpelthen ikke. Ræk eller flaske. Det hjælper mig ikke. Hvorfor lukter jeg til den? Hvor har jeg fået fersken? Jeg er lidt ud af det. Det er en meget dårlig fersken. Ja, det er ikke en god fersken smag, nej, men altså. Jeg tror, at det er fersken, fordi hvis det havde været drank. Det var også lidt dårligt, den der røde æg smagte, så tror jeg, at det havde været mere intenst. Jeg frygter, fordi der kunne noget. Jeg frygter faktisk mit brød. Men det er fordi, at man får den der gag-refleks. Jamen, jeg frygter virkelig hundemad, vi har lugtet til hundemad før i mit liv. Og folk. Jeg kan ikke huske, om det er kattemad eller hundemad, jeg har smagt, og der smagte fisk. Men jeg håber lige, det er hunde tørfoder. Det må være den her så. Det er den der. Det er den der bussemand eller noget. Ja. Den her, det er bussemand eller saftige pærer. Tænk, de skal være saftige pærer. Nå. Det er dem, der er bedst. Så det har jeg ikke noget måde. Skål. Nu kan jeg lige gøre det her. Tænker jeg, hvad fuck er det her? Jeg har lavet kokke, jeg har fået. Jeg tror, jeg har fået pære med kokke, som jeg har mærket. Nej, jeg er faktisk ikke i tvivl. Så var jeg med græsset. Jeg ved godt, hvad jeg har fået. Det her, det er ikke pære. Jeg tror, det var min, den der skulle smage pære, men det vil jeg altså ikke sige, den gør. Ej, jeg kan ikke sige, det er bare mærke, det er kuldevarer. Det er da spændt lidt sådan en blanding af, hvad jeg tror. Den smager ikke på pære, vil smage, for det kommer op igen. Jeg smager forfærdeligt, men jeg kunne godt forestille mig, at det ville smage gud. Jeg synger den vand, jeg gider ikke den. Men den der pære der, jeg tror den er halvt røden pære, hvis det skal være helt ja. Det var sådan, jeg havde det med fersken, at det er sådan, den sådan lidt halvrøden så eller lidt, eller så lidt blød pære på vej op igen. Nu kommer det, du har frygtet. Det er den hundemad. Ja. Vi har en del, der vælger mellem hernede, kan jeg sige. Så. Der er faktisk rigtig meget chokoladepudding eller hundemad. Ja, det er chokolade. Jeg elsker chokoladepudding. Jeg håber helt det chokoladepudding. Så ja, jeg har lige den der kop klar, tror jeg. Chokoladepudding eller 100. Skål. Det er 100. Det er ikke chokolade, det her. Nej, det er i hvert fald ikke chokolade, det her. Og sige, rødende æg var værre. Den fik mig til at sådan en gag. Ja, det var derfor, at den spændte ud igen. Jeg var blevet bange for det, jeg ville gag. Altså, den smager ikke, som jeg havde forventet hundemad ved. Nå ja. Altså, det er ikke så dårligt, at altså, jeg ville ikke, vil ikke købe slikket, det er ikke der, vi er. Men jeg vil sige, det kunne være møg værre. Jeg forventede den bare, som var vildt klam. Altså, jeg forventede, at det ville være den værste, men det kan sige, at rødden æg er officielt den værste. Det er også bare gag-reflekser, hvis der er rødden. Altså, alt rødden, det er bare klam. Der er ikke noget rødden, der dufter godt. Altså, det smager godt. Altså, rødden alt er bare frø. Altså, så er hundemad bedre end rødden. Det er mest ikke rødden. Nej. Nå, hvad er den sidste? Den sidste, vi nåede til, ikke? Jo. Det er baby wipes eller kokos. Så baby wipes kan da ikke smage dårligt, kan det? Jeg tror, at det smager sig. Det er jo slemt. Altså, alle har da kommet ved hovedet for shampoo i munden. Har vi alle sammen været der? Jeg får den ofte kun i øjnene. Let's be real, det er sket herovre. Jeg er lidt en idiot i bad. Så. Jeg kan ikke give kokos. Kokos. Det er altså ikke kokos. Er det dårligt? Nej, det er det smager. Men det er ikke det smager. Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, du har prøvet. Hvis jeg nogensinde har været i arabisk land på ferie. Nej. Men der har de sådan noget, ja, Tyrkiet for eksempel, så har de sådan noget luftfriske på værelset, noget sæbe, der lufter helt vildt kraftigt. Altså, det er virkelig sådan noget, den der håndsæbe, man har i udlandet, der virkelig overdøver alt. Det er det, den smager af. Sjovt.
Det er ikke baby wipes. Det er jo ikke ligesom de der baby wipes, du køber, der lufter frisk og sådan noget rent. Det er meget sådan arabisk sæbeduft. Min smager bare med min chokolade. Jeg vil svælge dig lidt lige nu. Det smager godt. Du kan ikke slomme det her. Max, lige prøve at resten af vores tandpasta og blåbær. Vil du prøve en tandpasta? Ja. Yeah. Jeg har lige brugt mig om den der sæbe i udlandet. Skal I sige nu? Sådan. Vi skyller vores mund. Jeg har ikke blåbær eller tandpasta. Jeg har ikke tandpasta. Fantastisk. Så har jeg prøvet den. Den er faktisk god. Jeg har fået blåbær. Det smager af det der isbjørnetyggegummi, man købte med lille. Åh ja. Kan du huske det? Mm. Åh, de her blåbær. De smager af de der blå slikkepinde, man kan få med det der hvid indad ind i. Blåbær, kis og lytte. Hvis jeg husker at smide det der røde æg og spille ud. Jeg taber challengen, det ved jeg godt, jeg gør. For bare lige at runde op på det. Ja. Jeg har ikke spillet nogen mange af. Jeg gider ikke engang tage den op, den lugter. Mange har spillet den røde æg ud, så ergo jeg vinder. Jeg har ikke noget mod at tabe. Jeg synes faktisk, det er fint nok. Jeg har det okay med at spille den der røde æg ud. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Giv det et like, hvis du kunne. Og så gå ind og tjek Maren ud. Hun vil være nede i beskrivelsesboksen. Der er super, super gode videoer og beauty-videoer. Ja, yeah, jeg er lidt kikset. Ligesom mig. Jeg håber, I har lyst til at tjekke hende ud nede i beskrivelsesboksen og tjekke den video ud, vi har lavet på hendes kanal også. Og som altid, så vil mine sociale medier være i mit Instagram og min sidste video. Og så må jeg bare have det godt indtil at ses igen i min næste video. Hej! Og resten af hendes links vil også være nede i beskrivelsesboksen. Hej. FYI. FYI.